Besides the firefighter class, I also attended an extended first aid course. As Michael has been deployed in the military, he knows his way around CPR and bandages already. As part of our preparation, we also got a general health check. Luckily, we were fit for fight. Mabel. We also got vaccinated and went by the dentist for a consult. For years I have had a sketchy wisdom tooth, so we decided that it was time to get rid of it before going sailing. Hvad har du købt der? Førstehjælpstræning. Although we hopefully never have to use it, we felt that it would be nice to know how to insert an IV cannula. Worst case scenario, this could be used to give a saline drip to a dehydrated crew member. It is almost impossible to find a class teaching this if you're not a medical student, but we were lucky enough to have a friend offer her assistance. Lisbeth is a physician and agreed to have a small training session with us. Altså skal jeg bare holde den godt fast stille? Er det min vinkel okay? Ja, det er fint. Okay. Så skal du se, du skal lidt den vej. Det er der bare blod i. Så giv lige den lykke. Og så. Shit. Hvad skal du så? Nu vil jeg holde på den, sådan så jeg kan trække den lidt ud. Så jeg slipper med den her samme ting. Ja. Hold der. Hold den på den der, ikke? Så den kommer til at trække ud i den. Den skal ligesom blive på sin plads. Jeg holder den her? Ja. Nå, okay. For den ikke yes. Og så trækker du en lille bitte smule. Ja. Ja. Og hvad så? Så hiver jeg trykker ned? Ja. Altså lige ja, så følger du bare hernede. Perfekt. Kan du mærke, at der ikke er nogen modstand? Ja. Super. Ej. Det skal vi skal med. Og så slipper Mikael staten. Du er tit, så kan du også se den, at den glider ind i øjet. Ja, men det var meget sådan stille og roligt, når jeg der... Så holder du på. Så har jeg her. Bare den heroppe? Ja, bare, og så tryk godt til. Okay. Super. Ja. Ja. Nej. Ja, nu er den der. Nu er den der. Okay. Så bare på med den. Det var godt, vi fik hånden til. I am really glad we did this. Although we are not experts, I feel much safer in knowing a little bit about it. Det synes jeg var lidt svært sådan lige at... Ja, det er fordi, du sidder og spændt dig første gang, og kamera på. Du skal bare tage det stille. Pas på, at det ikke glider ud. Ja, skal jeg trykke lidt? Ja, i hvert fald pas på, at den ikke ryger ud. Det sidder bare der. Det kan jo kan den rimelig sidde rimelig godt. Nå, men der kom der noget ud. Så du har ramt det. Ja, okay. Sådan. Yay! Det var ikke på dig. Nej, det var da flot. Det var super flot. Især fordi den også var lidt sværere. Den kan jeg godt være lidt stolt af. Ja. Okay. Så
Kan jeg få slip på det her? Ja. Hvordan kommer det der? Altså, det er det vildeste, jeg kan. Mønstre. Michael had already tried this as part of his military training, but as it was a long time ago, he still wanted to give it a try. Ja, nu bliver jeg meget splittet, for jeg vil egentlig gerne kigge, og så alligevel vil jeg overhovedet ikke. Hvor fanden blev den af? Det var her. Ja, jeg tror også ikke, jeg skal kigge. Så lad være. Åh, det er rigtig godt, det der. Okay. Skal jeg også overstrække det? Ja, du skal også slappe af. Nej, beklager. Samtidig med, at han fører vandet ind, og derfor så bliver nogen ikke kommet til at være her lige så lang tid. Ja. Skal det? Det var godt gået, synes jeg, fordi jeg kan der ikke meget arbejde med. Så vi bare sætter sådan en lille vand på her. And for those of you wondering what the chicken was for, we also wanted to practice doing some sutures. Besides all the training, we also needed quite a lot of medicine and medical supplies. Sailing offshore, you need to be able to handle all kinds of situations, and we wanted to be well prepared. Hvad har du der, skal? Samsplint. Hvad er katten? Støtte. Vis os det. Jeg har lige rullet den sammen. Jamen, det var sgu da, fordi jeg ville have, at skulle rulle den ud. Hvor har jeg slået mig? Hvad er det, jeg laver nu? Eller hvor har du slået dig? Jeg har vel slået min arm. Og så binder man en forbinding om, ikke? Ja. Eller håndledet måske. Så kan man lægge forbinding rundt om, og så har man sådan en støtteskitten, ikke? Det er meget smart. Hvad så, hvis du har slået nakken? Eller ryggen, eller hovedet, eller noget? Bow.
er meget smart. Så kan man lave en halskrav sammen. Og så lægge en forbinding rundt. Ja, okay. Blødt, selvfølgelig. Ja. Hvor man kan lave en... Hvor lærer man sådan noget henne? Lærer man det nogle mulige steder. Hvor har du lært det henne? Forsvaret. Nu må du være sådan en trips med der. Nu må du brække armen. Sådan en kan man også lave. En sugar tongue arm splint. Skal man så have en lille armslynge? Har vi ikke også sådan en? Mange ting, hva'? Skalpeller, saks... Skalpel. Here. Sponge. Here. Hud. He's convulsing. We're gonna have to shock him. Skalpel. These are the results of 1,000 electric balls. Alu tigger. And liquid balls. Nurse, we're losing him. Check the balls. Benene. Og hvad siger du, hvis man har... Hvis man har punkteret en lunge, eller hvad? Punkteret en lunge, ja. Plaster. Mere forbindinger. Synåle. Tissehjulet, det er en færdiglavet ventilforbinding. Right. Som kolde. Så det. Kan du ikke lige vise os det her? Min mor, jeg kommer til skade. Hvad er der sket nu? Du har fået spist benet af en haj. Jeg har fået spist benet af en haj. Ja. Then what? Hvor meget har jeg fået spist det? Hertil. Bortil, siger du? Det ligner bare, du har et blåt mærke der. Bortil. Det er dertil. Hvad er det der, og hvorfor er den smart? Det er et knebelpres, og den er smart, fordi at den er enhåndsbetjent. Så man kan gøre det med en hånd. Så drejer man bare rundt. Så man gør det på selv, så drejer man. Og så strammer man det. Hvor længe drejer man? Det ved jeg ikke. Indtil det ikke bløder mere. Indtil det ikke bløder mere, selvfølgelig. Det er klart. Og så skal du huske at tage den der hvide en, og så skal du skrive på den. Så skriver man tiden her. Fordi man ikke må have den på i for... Eller, man skal undgå at have den på i for lang tid. Det er heller ikke så rart. Og det kan gøre sindssygt ondt at spænde den så hårdt, som man skal. Men det er spørgsmål om... Det kan gøre mere ondt end selve skaden. Ja. Det skulle være rigtig ubehageligt. Jeg har heldigvis aldrig prøvet det. Det håber vi heller ikke, vi skal. Ja. Jamen der er ligesom lidt af hvert her. Up next, we begin some serious shopping for the trip.